Hej alle sammen, griser, og velkommen tilbage til endnu en Minecraft Showcase video, / World Painter Showcase video. I den her video vil jeg showcase mit Rock and Bushes pack, og det kommer til at være en pack, hvor der kommer til at være 18 sten og 3 buske. Og ja, der kommer faktisk til at være 6 sten med 3 forskellige slags variationer, som I kan se her. Her har vi det hele, og det er noget jeg bruger til World Painter, som er et rigtig godt tool til at give dit map ekstra detaljer på. Og det vil jeg gerne vise jer inde i World Painter bagefter. Jeg lige lavet bagefter det her. Så de her sten er meget simple, og det her er sten 1, som er den mindste. Sten 2 er lidt større. Sten 3 er lidt større igen. Sten 4. Sten 5. Og så også sten 6, som er så den største. Og de fås både som sådan lidt med packed ice. Og det er mest til for noget frost biome, og så sandstone, som er til ørken biome, og så er der så muststone, som er til plains, eller jungler, eller alt muligt sådan noget med græs. Og så er der så selvfølgelig de her buske her. Og det her, det er så busk 1, og det her, det er busk 2, og det her er busk 3. Og grunden til, at der er sådan et ekstra lag op her, det er fordi, at når man laver det inde i World Painter, ikke? Hvis nu, at man laver det på en eller anden bakke, som går meget nedad, så kommer der nemlig tit og ofte til at være sådan et mellemrum her. Som her, så kommer det bare til at svæve over jorden, og det ser ikke særlig pænt ud. Derfor så laver jeg sådan et ekstra lag, som sådan kan rykke den lidt længere ned. Og det er meget, det er rigtig godt. Så. Men ja, det er egentlig meget simpelt her, altså de her sten er nok det ens, de her sten er nok det ens, de her sten er nok det ens. Det eneste, der bare er forskellen på dem, det er det der mossy cobblestone. Det er bare, man skiftet ud her med sandstone, og det her, de er så bare skiftet ud med packed ice i stedet for. Men ja, så det jeg tænker, vi gør nu, det er at lige gå ind på min timelapse-verden, som jeg lavede i sidste video. Det kan lige begynde at vise jer nu. Der vil jeg gerne vise jer et sted her. Så det er her med spawner, når man downloader mappet, ikke? Og som I kan se her, der er ikke nogen af mine sten. Nu skal jeg lige se, hvor jeg kan finde dem her. Jo. Så kan du se, at der er sådan nogle sten her. Det er nogen, jeg selv har downloadet her, men jeg har ikke testet det med de her sten endnu, fordi nu har jeg udgivet et map, og det var noget, jeg opdagede sådan lige lidt efter. Så lavede jeg det her pack lige efter, at jeg havde downloadet det her map. Det her det er fra en anden, noget jeg har fundet på nettet. Men ja. Som I kan se, bare forestil jer bare med mine sten i stedet for. Så det er dem her. Det her det er ikke mine sten, men bare forestil jer, at det er mine sten. Og det er sådan, det giver ekstra detaljer på dit map. Og måske her er det måske lidt lige meget. Men jeg ved, nu skal jeg lige huske, hvor vi er henne på mappet. Jeg kan ikke lige huske det helt præcis, men jeg mener, at hvis vi flyver den her vej, så kommer vi over til et sted, hvor der er meget plant. Ja, eller vi kan tage det her sted for eksempel her. Der kan I se, der er det rigtig godt med sådan nogle sten her. Altså her, der ved jeg ikke helt, om jeg måske kommer til at putte for mange sten på. Nej, det ser faktisk meget pænt ud. Så er der nogle sten herop. Og der er en sten her. Og så er der også en sten derop. Så, men ja, det giver rigtig fede detaljer. Så det tænker vi gør nu, da vi går ind i World Painter. Så har vi så et map, som jeg har lavet til en, og det her, det er bare et eksperiment-map. Så det her, det er ikke noget, jeg kommer til at lægge op til download, det her. Så her har det her, det er bare fordi, det her map, det har forskellige biomes. Det her, det er ørken biome selvfølgelig, og heroppe har vi nogle plains. Og her har vi nogle mountain biomes, og her har vi nogle frost biome. Så, ja. Lad os lige tage et kig på det her ørken biome først. Så, nede i beskrivelsen, der kommer selvfølgelig til at være download-linket til de her schematics, kan man godt kalde det. Så det du gør, hvis du gerne vil lave det i en World Painter, det er at bare gå herind i custom layer, og så laver du bare et nyt, så siger du add a custom object layer, og så går du derhen, hvor du finder det. Jeg har det her på skrivebordet, så har jeg det her under ABC Edit, for det var der, jeg lavede det med. Og så har jeg det her. Så har vi så her, der står der så ice rock, og så står der sand rock, og så står der bare stone. Så stone, det er det med mossy stone på, altså til græs. Sandstone, eller sand rock, det er nok det til ørkner, så det er de seks, vi bruger. Sådan. Og det er altid gjort, fordi
nu snakker jeg om DM igen. Det der med, at det var sådan en tak opad. Det betyder, at vi skal have det en tak nedad. Det vi gør på den måde, det er lige at tage det og køre ned her. Så det kommer til at se ekstra godt ud, hvis man nu sætter det på sådan en bakke, der har en speciel vinkel. Så det her, det gør du bare på alle dine sten. På nær lige den allernederste, der gør du det 2 gange. Okay, og så kan du så bare, jeg vælger bare at sige sandrock. Og ja, så finder du bare en farve, du gerne vil have. Jeg tager bare den her til at starte med. Og så siger du, okay. En ting, du også kan gøre, det er, at du også kan dele den her op i 2 dele. For eksempel, så kan du sige, at det kun har de små her, og så de store her. Altså de to forskellige slags lag. Så du kan have de store et eller andet specielt sted, og de små et andet specielt sted. Så. Men det jeg altid gør, når jeg sætter sand på her selvfølgelig, og det gælder det samme, når det gælder med sne og så sne og græs selvfølgelig. Så det du gør, det er at trykke only on, og så i det her tilfælde, der siger vi bare sand herop, og jeg siger altid below 30. Og så sætter jeg enten intensity på 1% eller 8%. Det er sådan lidt med, hvor meget sådan terrænet er. Altså hvis det er sådan et sted, hvor der er mange bjerge, og der er mange steder, eller der er ikke så mange steder, der er under 35 grader, eller bare 30 grader, så sætter jeg det på 8. Men er det sådan et plant sted som en ørken, der sætter altid på 1%. Så. Ja. Yeah. Så lad os prøve at køre zoom ud her, og så bare sætte nogle sten på. Sådan her lige så stille over det hele. Det er måske lidt svært at se, om man sådan rent faktisk får sat nogen. Men, ja. Yeah. Det var det. Det vi så kan gøre nu, det er jo lige op her og lave det samme i SnapBiome. Så vi laver Add a Custom Object Layer. Finder det sted, hvor du har din schematics. Og så har vi IceRock 1-6. Eller jeg vil gerne lige vise jer det der, den måde jeg mente det på. Så vi tager kun de 3 allerførste her. Kaldet bare IceRock 1. Og så er der custom object layer mere, så tager vi så 4, 5 og 6. Og det er så IceRock 2, kan vi kalde den. Sådan der. Det vi så gør her, det er, at vi siger, at de store rocks, de er nede, de er sådan meget plant. Det er, at vi siger, at i stedet for de only on, deep snow. Og så kan vi så tage dem ned til 25%, siger vi. Og så tager vi så her, fordi det her, det er ikke sådan, de store, dem vil helst ikke have alt for mange steder. Så vi siger bare intensity på 1. Og ja, så kører vi bare sådan her. Yep. Og så tager vi så de små igen. Nej, det var de store. Nej, det var de store. Så tager vi de små. Og så siger vi så, below 35. Og så siger vi så intensity på 8. For vi gerne have lidt flere sten her. Så siger vi så only on deep snow selvfølgelig, og så lige 8%, og så below 35. Godt, og så kan vi bare køre. Og det er måske også en god idé lige at sætte above 62. Sådan her. Det gør ikke noget, altså det gør ikke noget, om det er bare fordi, det kommer til at, det der, den der lag, det kommer til at gå ud over vandet. Så det kan måske godt være lidt forvirrende at se på, hvis man nu har mange lag. Nå. Og så til sidst, så lad os lave noget hernede ved alle de her bjerge her. Så vi siger endnu et custom object layer, og så siger vi bare stone 1-3. Sådan her, det er så de små sten. Og så er der så stone 4-6, det er de store sten. Vi kan kalde det for stone 2, og siger ok. Så ser vi så fat i de store sten først, og vi siger below 25. Intensity på 0, nej, intensity på 1, only on, grass, og så, i det her tilfælde, der har jeg lavet sådan nogle krater, der sådan går næsten hen til bedrock, så vi siger ikke de der above der, fordi jeg mener vist også, at der ikke kommer til at være græs under vandet, så det gør ikke noget. Så, kan vi bare lige hurtigt tage det på lige her, bare et sted, det tror jeg, det er fint nok. Og, så tager vi så fat i de små sten igen, og så tager vi dem op på 35, grader, og intensity på 8, og så kører vi bare det samme sted, og så selvfølgelig over 62, sådan.
Og så kan vi selvfølgelig se, at det bliver meget mere gult. Så lad os prøve at gå ind i den her verden nu, og så tjekke de her forskellige sten ud. Og så kan jeg vise dig sådan, hvordan det rent faktisk ser ud i Minecraft. Altså et lidt bedre eksempel, end det der timelapse, man har lavet. Men det her, det kommer nok til at være endnu bedre eksempel, så jeg eksporterer lige det her, og så lad os gå ind i Minecraft. Okay, så er vi så kommet ind i Minecraft igen, og vi kan se, at vi har nu fået lavet de her sten ind i den her ørkenmap. Det her, det er ørkenmappet, eller ørkenbiome-delen. Og som I kan se, her har vi så de her sten her. Det er så den allerstørste, mener jeg. Og det her, det er vist nummer 4. Og det herover er vist nummer 2. Og herover har vi så nummer 1. Og det er det, jeg mener her. Eller, det her er et rigtig godt eksempel, fordi I kan selvfølgelig se, at det sådan går lidt nedad her. Fordi hvis nu, at det bare var, hvis nu det her lag ikke var der, så havde det kommet til at se sådan her ud. Så havde det så lagt gravel hernede. Og så ville det være sådan en hul her. Og det vil ikke sige særlig sådan pænt ud. Så derfor er den måde, det kom til at se ud på der, som her, kan man også se her. Det kommer til at se pænt ud. Så lad os lige tage et kig. Lige flyve lidt rundt omkring her, så vi kan se. Der er sådan nogle små sten rundt omkring, og det får faktisk også dit map til at se pænt ud. Bare en lille smule. Og det er en rigtig god idé til, hvis du nu har noget et sted, hvor der er meget plant. For eksempel her. Her er det rigtig meget plant. Så som en ørkenmap, der er det meget vigtigt, at man har kaktusser og sådan noget som de her sten her. Så ja, jeg tror, jeg kommer ud med en video næste uge, sådan en, fordi jeg har lige forberedt sådan en, eller jeg har en lille tanke i hovedet. Jeg vil prøve at begynde at lave sådan en worldpainter-serie, med hvor jeg viser, hvordan man kan lave alle mulige biomes i worldpainter. Og jeg tror, jeg vil starte med desert biomes. Og så kan jeg så derefter lave en tutorial på Plains biome og snow biome og swamp biome og også det der fantasy map der, det er nok det, jeg er rigtig imponeret af. Så det kan jeg måske godt vise jer. Men ja, som I kan se her, bare som det er nu, så de her sten her, de er faktisk meget pæne, og det giver også mange fede detaljer. Jeg kan ikke lige huske, hvorhenne vi er henne på mappet. Vi skal lige se, det er nord, så skal vi bare flytte den her vej. Jeg ved ikke helt, om vi kan se noget af det her græs. Der kommer til at være græs her, så det kommer snart til, at her så sker landet over. Men jeg mener, at jeg har puttet også nogle, og det kommer derop. Her. Så nu skal vi bare lige flyve et sted hen. Det er her, hvor de her bjerge er. Vi skal lige finde et godt sted, hvor der er nogle sten. Det kan jeg allerede se, der er her. Så. Ja. Så kan jeg se, at her har vi nogle sten her, og igen, der er så et problem her, hvor den her, den kommer måske til at være på lidt for høj, eller lidt for stejl bak her. Så kommer det derfor til at have den her kant her. Men ja, det er derfor, jeg helst ikke sætter dem på sådan nogle rigtig stejle bakker. Så 35 grader below, det er i hvert fald max. Og som jeg også kan se her. Ja. Yeah. Måske skulle jeg lave tre. Ej, det ved ikke, om jeg gider. Men det her, det er rigtig, rigtig pænt, synes jeg. Der er ikke rigtig nogen sten her. Jeg kan lige flyve lidt højere op, for jeg tror, det er heroppe, det er. For det her, det er meget. Der er mange bakker her. For eksempel her og her. Det giver bare lige små detaljer rundt omkring. Så ligger sådan nogle sten. Det kunne se rigtig, rigtig fedt ud. Det gør det også. Så. Her er det rigtig godt. Ja. Yeah. Godt eksempel lige her. Så jeg anbefaler jer kraftigt at gå ned i beskrivelsen og downloade det her schematics, hvis du er en world painter, creator, map maker, ligesom jeg er. Så det her, det vil hjælpe dig rigtig, rigtig meget. Yeah. Rigtig pænt. Så ja, og så bare forestil dig det her i snip biome, og så bare med packed ice. Jeg tror, I forstår det nu. Så jeg tror ikke, jeg vil lave videoen meget længere, end den allerede er. Det er bare lige sådan en hurtig showcase, der lige viser, at hey, jeg har lavet nogle bushes og nogle rocks, og jeg lægger dem til download. Tjek dem ud. Så ja. Ja, så har vi ikke mere for den her video. Så tak for, at I så med. Jeg er Chris Tusen. Hvis du kan med videoer, så bare like, subscribe og kommentere. Det vil mig rigtig meget, og jeg vil så rigtig stor pris på det. Så ja, vi ses på næste video. Kan I have det godt. Hej hej.